Statsministeren talte også om, at Europa må herefter være den voksne i klassen. Men der er jo meget uro i Europa. Ikke? Altså, kan Europa være den voksne i klassen, når der er totalt kaos i Italien, når det, der foregår indenrigspolitisk i Ungarn og Polen foregår, når vi har kæmpet med Brexit osv., der er så meget uvished. Kan man tænke sig, at de nordiske lande, selvom de er uden for EU, inden for EU, uden for NATO, inden for NATO, at de nordiske lande indgik et langt tættere udenrigspolitisk og forsvarspolitisk samarbejde, end man har gjort hidtil, og dermed forsøgte sig som den voksne i Europa? Tak. Ja, det kan man godt i den forstand, at der er brug for at have en tættere dialog i Norden. Af mange gode grunde. Altså de nordiske lande med alle de forskelligheder, vi har, fremstår som attraktive samfundsmodeller. Nu har vi slås om i dag, hvem er mest grøn til hvilken tid. Man må bare sige, at man regner polemikken fra. Så er alle de her lande, også under skiftende regering, de er det forbilledlige eksempler for resten af verden på en række parametre. Og i en verden, hvor nogen vender ryggen til internationale aftaler og multilaterale løsninger og til, at ting er reguleret ved aftaler og begynder at tale den stærkes ret, der giver det ret god mening, at de lande i højere grad koordinerer, end vi har gjort. Og det sker jo også altså på det praktiske plan. Altså jeg tror for ganske nylig havde den danske forsvarsminister møde med den svenske forsvarsminister, selvom Sverige står uden for NATO, for at diskutere konkret samarbejde. Jeg ser det mere som, kan man sige, et nordisk afsæt til at præge den europæiske debat. Og så medgiver jeg fuldt ud, at Europa har sine udfordringer, netop fordi Europa jo ikke er en føderal stat, men et samvirke af øjeblikkeligt 28 lande, og der ruskes i det, når der kommer nye regeringer, og sådan må det være. Men der er bare ikke så mange andre steder at gå hen. Og jeg mener, at Danmarks position bør være den at holde fast i den stærkeste transatlantiske relation, vi overhovedet kan, fordi amerikanerne er vores tætteste allierede, og så samtidig dyrke altså den europæiske dimension. Og tak til hr. Sjúrður Skaale for at bringe den her dimension op så sent i debatten, fordi det er jo sådan et ret stort og afgørende spørgsmål. Jeg synes, det har været klædeligt, at vi også har rundet det emne.